Hej Hanna. Da vi snakkede i telefonen efterfølgende, så fik jeg lige en tanke og en idé. Nemlig, du fortalte om, at du skal læse Første Mosebog, og det er lidt svært, fordi du ikke har nogen læsebriller. Og så tænkte jeg, at det kunne være, at det var en hjælp, hvis jeg indtænkte den til dig. Så det har jeg tænkt mig at sidde og læse op her. Jeg har taget den nyeste oversættelse her. Det ville nok være den, du kom til at skulle benytte dig af, hvis du skulle læse det. Selvom jeg på nogle punkter bedre kan lide den gamle oversættelse, så og i modsætning til med hændelsen, så vil jeg altså springe alle mulige forklaringer over. Jeg kunne jo godt sige forskelligt om det her. Du ved jo, det er noget, jeg har beskæftiget mig en del med. Men det vil jeg altså springe over her, medmindre du direkte ønsker det og ytrer et ønske om det, så vil jeg altså bare læse op. Jeg begynder her. I begyndelsen, da Gud skabte himmel og jord. Jorden var dengang øde og tomhed, og der var mørke over urdybet. Og Guds storm piskede hen over vandene. Da sagde Gud, der skal være lys. Og der blev lys. Gud så, at lyset var godt, og Gud skilte lyset fra mørket. Og Gud kaldte lyset dag, men mørket kaldte han nat. Så blev det aften, og det blev morgen første dag. Gud sagde, der skal være en hvælving i vandene. Den skal skille vandene. Og det skete. Gud skabte hvælvingen, som skilte vandet under hvælvingen fra vandet over hvælvingen. Og Gud kaldte hvælvingen himmel. Så blev det aften, og det blev morgen anden dag. Gud sagde, vandet under himlen skal samle sig på et sted, så det tørre land kommer til syne. Og det skete. Og Gud kaldte det tørre land jord. Men det sted, hvor vandet var, kaldte han hav. Gud så, at det var godt. Gud sagde, jorden skal grønnes, planter, der sætter frø, og alle slags frugttræer, der bærer frugt med kerne, skal der være på jorden. Og det skete. Jorden lod grønt spire frem, alle slags planter, der sætter frø, og alle slags træer, der bærer frugt med kerne. Gud så, at det var godt. Så blev det aften, og det blev morgen tredje dag. Gud sagde, der skal være lys på himmelhvælvingen til at skille dag fra nat. De skal give varsler og bestemme festtider, dage og år. Og de skal være lys på himmelhvælvingen til at oplyse jorden. Og det skete. Gud skabte de to store lys, det største til at herske om dagen, det mindste til at herske om natten, og stjernerne. Gud satte dem på himmelhvælvingen til at oplyse jorden, til at herske om dagen og om natten, og til at skille lys fra mørke. Gud så, at det var godt. Så blev det aften, og det blev morgen fjerde dag. Gud sagde, vandet skal vrimle med levende væsener, og fugle skal flyve over jorden oppe under himmelhvælvingen. Og det skete. Gud skabte de store havdyr og alle slags levende væsener, der rører sig og vrimler i vandet, og alle slags vingede fugle. Gud så, at det var godt, og Gud velsignede dem. Bliv frugtbare og talrige og opfylde hvad vandet i havene. Og fuglene skal blive talrige på jorden. Så blev det aften, og det blev morgen femte dag. Gud sagde, jorden skal frembringe alle slags levende væsener, kvæg, krybdyr og alle slags vilde dyr. Og det skete. Gud skabte alle slags vilde dyr, alle slags kvæg og alle slags krybdyr.
Gud så, at det var godt. Gud sagde, lad os skabe mennesker som et billede af os, så de ligner os. De skal herske over havets fisk, himlens fugle, kvæget og alle jordens vilde dyr og alle krybdyr, der kryber på jorden. Og Gud skabte mennesket i sit billede. I Guds billede skabte han det, som mand og kvinde skabte han dem. Og Gud velsignede dem. Bliv frugtbare og talrige. Opfyld jorden og gør jer til herre over den. Hersk over havets fisk, himlens fugle og alle dyr, der rører sig på jorden. Gud sagde, nu giver jeg jer alle planter med frø på hele jorden, og alle træer, der bærer frugt med kerne. Dem skal I have til føde. Til alle jordens vilde dyr og til himlens fugle, ja, til alle levende, der rører sig på jorden, giver jeg jer alle grønne planter som føde. Og det skete. Gud så alt, hvad han havde skabt, og han så, hvor godt det var. Så blev det aften, og det blev morgen den 6. dag. Således blev himmel og jord i al deres mangfoldighed fuldendt. På den 7. dag havde Gud fuldført sit arbejde. På den 7. dag hvilede han efter det arbejde, han havde gjort. Gud velsignede den 7. dag og helligede den. For på den dag hvilede han efter sit skaberværk. Sådan er himlens og jordens skaberhistorie. Dengang Gud Herren skabte jord og himmel, der var endnu ingen buske på jorden, og heller ingen planter var spiret frem, for Gud Herren havde ikke ladet det regne på jorden, og der var ingen mennesker til at dyrke jorden, men en kilde var brudt frem af jorden og vandede hele jorden. Da formede Gud Herren mennesket af jord og blæste livsånd i dets næsebor, så mennesket blev et levende væsen. Gud Herren plantede en have i Eden ude mod øst. Og der satte han det menneske, han havde formet. Gud Herren lod alle slags træer, der var dejlige at se på, og gode at spise af, spire frem af jorden. Også livets træ midt i haven og træet til kundskab om godt og ondt. I Eden udspringer en flod, der vander haven. Udenfor det deler den sig og bliver til fire floder. Den første hedder Pishon. Den snor sig gennem hele landet Havila, hvor der er guld. Guldet i det land er fint. Der er også Bedelium og Shohamsten. Den anden flod hedder Gihon. Den snor sig gennem hele landet Kush. Den tredje flod hedder Tigris. Den løber øst fra Assur. Den fjerde flod er Eufrat. Gud Herren tog mennesket og satte det i Edens have, for at det skulle dyrke og vogte den. Men Gud Herren advarede mennesket. Du må spise af alle træerne i haven med undtagelse af træet til kundskab om godt og ondt. Det må du ikke spise af, for hvis du spiser af det, skal du dø. Gud Herren sagde, det er ikke godt, at mennesket er alene. Jeg vil skabe en hjælper med en til det. Så formede Gud Herren af alle de vilde dyr og himlens fugle af jord, og han forførte det dem til mennesket for at se, hvad det ville kalde dem. Og det mennesket kaldte de levende væsener blev deres navn. Sådan gav Gud med mennesket alt kvæget, himlens fugle og af alle de vilde dyr navn. Men en hjælper magen til mennesket fandtes ikke. Da lod Gud Herren en dyb søvn falde over mennesket. Og mens det sov, tog han et af dens ribben og lukkede til med kød. Af det ribben Gud havde taget fra mennesket, byggede han en kvinde og førte hende til mennesket. Da sagde mennesket, Nu er det ben af mine ben og kød af mit kød. Hun skal kaldes kvinde, for af manden er hun taget. Derfor forlader manden sin far og mor og lever med sin hustru, og de bliver et kød.
Manden og kvinden var nøgne, men de skammede sig ikke for hinanden. Slangen var det snedigste af alle de vilde dyr, Gud havde Herren havde skabt. Og den spurgte kvinden, har Gud virkelig forbudt jer at spise af træerne i haven? Kvinden svarede slangen, vi må gerne spise af frugten på træerne i haven, men frugten på det træ, der står midt i haven, har Gud advaret os mod at spise af eller røre ved, for ellers skal vi dø. Men slangen sagde til kvinden, vi skal I ikke dø. Men Gud ved, at når I spiser af den, bliver jeres øjne åbnet, så I bliver som Gud og kender godt og ondt. Da kvinden så, at træet var godt at spise af og tiltrækkende at se på, og at det også var godt at få indsigt af, tog hun af frugten og spiste. Hun gav den også til sin mand, der var hos hende, og han spiste, der åbnede deres øjne, og de opdagede, at de var nøgne. Derfor syede de fine blade sammen og bandt dem om livet. Ved aftenstid hørte de Gud have Herren gå rundt i haven. Der skjulte manden og kvinden sig for Gud have Herren med mellem havens træer. Gud Herren kaldte på manden, hvor er du? Han svarede, jeg hørte dig, da der er i haven og blev bange, fordi jeg er nøgen, og så gemte jeg mig. Han spurgte, hvem har fortalt dig, at du er nøgen? Har du måske spist af det træ, jeg forbød dig at spise af? Manden svarede, kvinden, du satte hos mig, gav mig træet, og så spiste jeg. Gud Herren spurgte så kvinden, hvad har du gjort? Hun svarede, slangen lokkede mig til at spise. Da sagde Gud Herren til slangen, fordi du har gjort dette, skal du være forbandet. Til forskel fra alt kvæg og alle vilde dyr. På din bu skal du krybe, og jord skal du æde, så længe du lever. Jeg sætter fjendskab med mellem dig og kvinden, med mellem din slægt og hendes. De skal knuse dit hoved, og du skal bide dem i hælen. Til kvinden sagde han, jeg vil gøre dit svangerskab plagsomt og pinefuldt. I smerte skal du føde børn. Du skal begære din mand, men det er ham, der skal herske over dig. Til manden sagde han, fordi du lyttede til din kone og spiste af det træ, jeg forbød dig at spise af, skal æg af jorden være forbandet for din skyld. Med møje skal du skaffe dig føden, så længe du lever. Torn og tissel skal jorden lade spire frem til dig. Du skal leve af markens planter. I dit ansigtsved skal du spise dit brød. Indtil du vender tilbage til jorden. Ja, af den er du taget. Ja, jord er du, og til jord skal du blive. Manden kaldte sin kone Eva, for hun blev mor til alle mennesker. Gud Herren lavede skindtøj til manden, og kvinden Gud Herren lavede skindtøj til manden og kvinden og gav dem det på. Gud Herren sagde, nu er mennesket blevet som en af os og kender godt og ondt. Nu skal det ikke række hånden ud og tage os af livets træ og spise og leve evigt. Så sendte Gud Herren dem ud af Edens have til at dyrke jorden, som de var taget af. Han jo mennesket ud og anbragte keruberne og det lynende flammesvær øst for Edens have til at vogte vejen til livets træ. Manden lå med sin kone Eva, og hun blev gravid og fødte Kain. Hun sagde, jeg har skabt en mand ved Herrens hjælp. Dernæst fødte hun hans bror Abel. Abel blev foravler, mens Kain blev agerbruger. En gang bragte Kain en offergave af jordens afgrøde til Herren. Også Abel bragte en offergave. Han gav fedtstykkerne af sit jords første fødte. Af sin jords første fødte. Herren tog imod Abels offergave, men Kains offergave tog han ikke imod. Så blev Kain meget vred og kiggede skuglede.